Statens Kunstfond og Københavns Kommune bad mig forrige år om at komme med et udsmykningsforslag til den nye svømmehal på Bellahøj. Og mit bud blev en såkaldt bygningsintegreret udsmykning, som består i hele den 102 meter lange bagvæg i svømmehallen. De andre vægge er af glas. Bagvæggen skal fungere som en akustikvæg, der suger de hårde lyde i svømmehallen. Og mit forslag blev derfor at lave et væg bestå af stålplader, som er perforeret med støjbats bagved. I selve væggen har jeg så tegnet et motiv, som er skåret ud som en slags pustespil eller intarsia, og som forløber og knytter hele den lange væg sammen. En lille, men væsentlig del af udsmykningen er fire keramiske kummer. De forholder sig formmæssigt til figurerne på væggene, er familie med dem, men altså tredimensionelle, og fungerer også i praksis på den måde, at man kan drikke koldt vand fra kummerne. Grunden til, at jeg valgte at gøre det, var dels det, at jeg synes, det var sjovt, at fontænemotivet ligesom voksede ud af væggen og blev til noget virkeligt, men også, at jeg godt kan lide, at kunst i det offentlige rum har en imødekommende attitude over for publikum. Når jeg valgte det motiv, så hænger det selvfølgelig sammen med stedet, at det er en svømmehal, og at det at svømme og at bade og plaske er en meget gammel ting. Altså helt tilbage i antikken har vi haft svømmebade og termer, hvor man har plasket og vasket sig. For sjov, så har jeg over for mig selv kaldt den stil, udsmykningen, man kan sige, den har, for en slags minimalistisk rokoko. Det minimale har sammenhæng med bygningen, med arkitekturen, som er meget modernistisk og meget enkel. Og samtidig er det et formudtryk, som er i forlængelse af min egen praksis. Og rokokoen er sådan en modsætning, som jeg har hentet ind for at understrege det lejende med stedet.